og velkommen til Cassandra og Karolines køkken. I dag vil vi lave 5 nemme opskrifter til hvis du er lidt småsulten. Og det er vigtigt, at når man laver mad, så skal man have forklæde på. Så det tænker vi lige, vi tager på. Så lad os egentlig bare komme i gang. Vores første ret er kobbasuge. Først tager vi noget vand. Nu kan du så få lov til at vælge en kop. Vi tager julekoppen. Vi står og laver mad, og så kigger vi ud af vinduet. Og vi har prøvet at få en fucking fladskærm ned i en lille kasse. Hvad sker der? Nu vil vi lave nogle nudler. Nu putter jeg smag i. Delicious. Og min seje nudelskål, den er sej. Og det er den. Fordi se hvad man kan gøre. Tada! Applaus. Og så er det vigtigt lige at røre rundt, når den er færdig. Så du lige får alle krydderierne med. Så nu vil vi lave noget toast, og det bliver skide godt. Så putter vi 2 toaster på maskinen. Har I tændt den rigtigt? Ja. Man kan jo sjovt nok putte forskellige ting på. Så den her putter vi noget egeløkkesmør. Og på den anden her putter vi noget Nutella. Vi skal selvfølgelig også have noget at drikke. Oh boy. Så man putter bare et par teskeer i, sådan 3-4. Hælder man bare noget mælk i. Og så er det vigtigt at røre rigtig godt rundt. Ej, jeg er virkelig sulten. Så er vi done. Og så vil vi lave nogle lækre frosties. Yes. Så hælder vi lige noget mælk i. Og en ske. Så det var egentlig alt det mad, vi har lavet for i dag. Nu er vi til forklæderne af og gå ind og smage på det. Nå, okay. Vi har fået smagt på alt maden, og vi troede, at Karoline havde trykket start på kameraet, hvilket hun overhovedet ikke havde. Så vi har egentlig bare smagt på alt maden. Ja. Og det vi er kommet frem til, det er, at det alt sammen, det var pisse godt. Pisse fedt. Men tomatsuppen, den var den bedste. Den var skide. Så god. Så det var egentlig bare alt på vores video i dag. Ja, I må meget gerne abonnere dernede. Eller like den. Og så ses vi bare i vores video. Hej!